du på udkig efter din drømmebolig? Så kom ind til Mitch & Murray. Vi har i årtier stået for toppen af kvalitet på boligmarkedet og har alt, hvad hjertet kan begære af liebhaveri. Om du ønsker en strandvejsvilla eller en drømmebolig i syden, sol og varme, så kom ind og få en uformel snak med en af vores kompetente mailere, der vil gøre alt for at få dine drømme til at gå i opfyldelse. Ryger du under et vist niveau, så må jeg ikke længere give dig de bedste emner. Jeg har det fint. Fint. Du minder på tavlen. Minder du på tavlen? Jeg er på røven på tavlen. Jeg kommer ind på det her skide kontor, bliver ydmyget af en eller anden bøssestrøm, og så får jeg det her pismid i hovedet dig. Dit fucking røv. Har du nogensinde hørt om at værne om din salgsstyrke? Du er en skide sekretær. Giv mig 3 gode emner. Jeg gider ikke noget pis med dem. De skal altid blive tæt på hinanden, for jeg tager dem alle sammen i aften. Det er mit besked til dig, det. Det koster mig $6,000. $6,000 og en fucking Cadillac? Hvad har du tænkt dig at gøre ved det, din fucking nar? Jeg er fucking ligeglad med, hvis niveau du er. Du ryger ud! Kom ind til Mitch & Murray, og lad os få dine drømme til at gå i opfyldelse.